det er, at de kommer til at skrætte trafikken, fordi at han godt kommer til at ligge på begge sider dernede. Så nu er alle de der trailerbåde og opmærksomheden. Det der halvgodt, hvad er det? Er det en restaurant? Nej, det er bare udskænk. Nå, okay. Det er faktisk super hyggeligt om sommeren. Der kommer nogle, men det var jo inde hos Nordbjerg. Der kom nogle, nogle food trucks og sådan noget. Det var faktisk okay. Men jeg synes, det er fint alle sammen, og jeg synes, det er fint med alle de food trucks, der er fremmede, ja, og street food, og jeg skal tage der skal. Men det eneste, jeg gerne vil, når jeg kommer ned på en havn, det er ikke at betale en eller anden indisk ret til en overpris, men at komme ud og sejle. Ja. Og det hele det der element med at komme ud og sejle, det bliver en sekundær. Ja. Og det bliver en et eller andet til skue for nogen, der sidder og drikker bar. Ja. Altså det, jeg synes er synd, ikke? Det er, at Aarhus løber jo totalt fra. Det er sådan, at vi har fandme hovedstaden her, ikke? De har sejlerhus.